Ja, de åbner det andet sted. Jeg ved ikke helt, hvor det er henne. Ved I det? Nej, jeg synes bare, vi skal derned og efter dem måske. Okay. Ja, det er rigtigt. Han er lige trappet. Hold da kæft, han gør næst, mand. Jamen, kan vi fjerne den der trap, eller kan vi hoppe over den, eller et eller andet? Ja, vi kan bare løbe udenom den. Den slår dårligt. Lad os prøve det, og så bare, jeg løber bare med lige ind. Jeg skal bare lige buffe os op. Ja, buff først. Nå, du trapper det igen. Det kører nu. Oh fuck. Jeg tror fighteren dør her. Fighteren er død. Jeg fik cleric'en. Kan I dræbe mig eller? Pas på multishot. Get his ass. Yeah. Fuck. Wow.